Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Han har nu haft rollen som assistenttræner i godt en måneds tid, 32-årige Jesper Fredberg. Og i fredags fik han så sin officielle debut i Energipark. En debut, som Fredberg længe havde set frem til. Det var noget, jeg havde glædet mig rigtig meget til. Og som også, lige bortset fra resultatet, var en rigtig god oplevelse. Jeg glæder mig til at komme ind på stadion med tilskuer og mærke atmosfæren og spille om de her tre point på hjemmebane, som jeg ved, at der er så mange modstandere, der frygter at komme ind på vores stadion. Så det er altid en god ting at være en del af det. Så det havde jeg set rigtig meget frem til. Resultatmæssigt var det jo en skuffelse. Det var vi rigtig ærgerlige over, at vi ikke fik præsteret bedre, end vi gjorde i den kamp. Nu har du haft noget tid i rollen som assistent. Er du faldet til? Jeg faldt bedre til. Der er stadigvæk nogle små ting, jeg skal være skarpere i forhold til samarbejdet med Peter. Men jeg synes, det går klart den rigtige vej, og det skal nok blive rigtig, rigtig godt. Om ikke det allerede er det. Men vi skal hele tiden arbejde på at blive en lille smule bedre, end vi er. Så har vi jo set en Superliga-runde. Den første runde, den er spillet nu. Hvilke tendenser synes du at se i den første runde? Jamen, jeg ser en Superliga-runde, hvor der er rigtig mange hold, der slår hinanden. Jeg tror, det bliver en rigtig indbyrdes og tæt Superliga, hvor det kan være de små marginaler, der er afgørende. Jeg synes, det er igen mod Midtjylland. De har 2-3 chance først, der har scoret 2 mål, og vi får den ikke ind. Esbjerg går ned og slår Nordsjælland 4-0, til trods for, at det er selvfølgelig et svækket Esbjerg Nordsjælland-hold, der kommer derned. AaB slår FCK, og en masse uafgjorte resultater. Så det lå rigtig spændende, og det holder også sådan lidt stik med det, vi egentlig havde regnet med fra starten af, at vi synes faktisk, at vi har en rigtig god trup i forhold til de andre også, og vi ved, at det bliver rigtig, rigtig tæt. Så selvfølgelig ærgerligt, at vi taber en kamp her, men det skal vi ikke hænge os mere i nu her, for jeg tror, der er rigtig mange gode point rundt om hjørnet til os. Så jeg kan ligesom forstå på dig, at du forventer også, at Superligaen bliver ved med at være tæt resten af året. Du tror ikke, at det bliver sådan noget, hvor der er et behold, der stikker ud i begge ender? Jamen, altså inden sæsonen vil jeg have sagt, at FCK går ud fra, der vil lægge sig godt og grundigt op. Nordsjælland synes, at der er rigtig mange skader i øjeblikket, og det kommer til at tage noget tid, før de er oppe på beatet igen. Det er mange stamspillere, de mangler. Så Esbjerg stærk ud i går, men jeg synes også, det er mod modstander, som lige snart om, som mangler en del spillere. Så jeg tror, at FCK med den bredde og den trup, de har, så skal de nok læse op. Men ellers så synes jeg, der er mange, der er med ombud til lidt sjovere pladser i år også. Når det nu er, at holdene er så lige i år, hvad gør det så ved jeres gameplan for sådan nogle kampe? Nogle gange plejer man at sige, at vi skal bare finde vores eget spil, og det skal vi bare holde fokus på hele tiden og ikke kigge på de andre. Men når det nu er så tæt, er det så endnu mere vigtigt måske at kigge på, hvad de andre de egentlig gør? Ja, men det er det. Specielt i Superligaen synes jeg, det er vigtigt, at vi kender vores modstandere rigtig godt. Der er ingen tvivl om, at vi vil allerhelst fokusere på, hvad vi er dygtige til, og arbejde med de ting der. Men vi bliver nødt til at indrette os en lille smule ud fra, hvad det er for nogle modstandere, og hvor de har deres bedste kompetencer henne, så vi kan matche dem bedst muligt. Men isoleret set, vi vil allerhelst bare fokusere på vores eget, og så satse på, at vi er dygtige nok til at kunne gennemføre de ting. Det var vi ikke mod Midtjylland, så vi skal stadigvæk lige have en lille smule øje på modstanderne. Men det arbejder vi stærkt på at fokusere på de ting.